Er du pårørende eller ven til en person, som er for nylig blevet diagnosticeret med Alzheimers? Det må være forfærdelige oplevelser at se, at persons kognitive, mentale og fysiske evner bliver værre og værre. Og du føler måske, at du ikke kan gøre noget. Jeg har gode nyheder. De seneste 10-15 års videnskabelige research viser faktisk, at det er muligt at gøre noget. Det er faktisk muligt at stoppe og reversere Alzheimers helt uden medicin. Mit navn er Misha Sakharov, og jeg sammen med min team, vi har lavet en 8 ugers online kursus, som giver dig værktøjer og viden, som du kan bruge til at inspirere din ven, så han eller hun tager ansvar for sit helbred og reverserer sin sygdom. Så tryk på linket, tag vores kursus, det er helt gratis.